Hej og velkommen til Naturlige Produkter. I denne kort video skal jeg vise dig en vejledning om hvordan man køber hos os. Man klikker ind på de forskellige kategorier. Jeg vil gerne til købe en hårshampoo til mit hår, og det er fedtet hår. Så jeg går ind, og jeg finder den jeg vil bruge. Den er den her, så jeg klikker på den. På produktsiden kan man se en kort video om shampoo, og man kan se ingredienser og nogle forskellige information. Så jeg vil gerne købe den her, så jeg klikker på læg i kur. Så er der nu lagt i kur. Men nu trykker på til kassen. Her kan man vælge nogle forskellige betalingsmuligheder. Man trykker på fri fragt, og man indtaster sit navn og adresse. Så trykker jeg på acceptere handelsbetingelser og klikker på godkend. Her kan jeg indtaste min kortoplysning. Husk hos os med naturlige produkter er vi sikret med PBS, så du skal ikke være bekymret over at købe hos os. Tak for din tid, og have en god dag.